Godmorgen, brødre og søstre. I dag forenes vi i ånden for at løfte vores stemmer og hjerter til Herren, hvor vi takker for hans utallige velsignelser og for den nåde, der støtter os i hvert øjeblik. Må denne tid i bøn fylde os med fred, styrke os og fylde os med taknemmelighed. Herre, vor Gud, når vi vågner denne morgen, mærker vi dit nærvær, dit lys, der guider os og oplyser vores vej. Morgenen er en gave, en ny begyndelse, og for det takker vi dig. Vi takker for den gave, livet er, for hvert hjerteslag, der minder os om din trofasthed, og for hvert åndedrag, der fylder os med styrke og håb. Herre, vi er taknemmelige for det helbred, der gør det muligt for os at stå op, bevæge os og udføre de opgaver, der er betroet os. Vi ved, at mange ikke har denne mulighed, og derfor anerkender vi værdien af hver dag, du giver os. Vi takker dig, Fader, for at du fornyer os, for at du giver os den styrke, vi behøver for at møde hver udfordring, der kommer vores vej. Kære Gud, vi ønsker at udtrykke vores dybeste taknemmelighed for de velsignelser, vi allerede har modtaget gennem vores liv. Vi ved, at hver eneste detalje, hver lille eller store bedrift, er en manifestation af din kærlighed og omsorg. Tak, Herre, for al den glæde, vi har oplevet, for hvert smil, vi har delt, for hvert øjeblik af fred, vi har fundet. Selv i vanskelighederne anerkender vi, at du altid er til stede, vejleder os, støtter os og åbner døre, vi aldrig havde forestillet os. Vi er taknemmelige for hver eneste mulighed, vi har fået, for hver eneste lektion, vi har lært, for hver eneste venskab, vi har dyrket, og for hver eneste drøm, der er blevet realiseret gennem din nåde. Herre, vi er dybt taknemmelige for din konstante beskyttelse. Midt i en verden fuld af farer og usikkerheder mærker vi dit skjold, der omgiver os. Hvor mange gange, uden at vi overhovedet bemærkede det, har du reddet os fra vanskelige situationer, fra farer, der kunne have forårsaget os stor skade. Du er en trofast Gud, altid årvågen, altid klar til at forsvare os. Derfor takker vi dig for din konstante tilstedeværelse i vores liv, for at du er vores tilflugt, vores fæstning, vores hjælp, altid nærværende i trængsler. Herre, vi takker dig også for din uendelige barmhjertighed. Hvor mange gange har vi fejlet, hvor mange gange er vi faret vild fra den vej, du har planlagt for os, og alligevel har du aldrig forladt os. Tværtimod har du altid været klar til at tage imod os igen, tilgive os, genoprette os. Du er en Gud med en ny chance, og derfor takker vi dig af hele hjertet. Må vi lære af vores fejl, må vi oprigtigt angre og søge at leve i overensstemmelse med din vilje, ledet af dit lys og din kærlighed. Kære Fader, når vi begynder denne nye dag, beder vi dig om at lede os med din visdom. Vi ved, at vores valg har vægt og betydning, ikke kun for vores egne liv, men også for dem, der er omkring os. Derfor, Herre, beder vi om dømmekraft til at træffe kloge beslutninger, til at handle retfærdigt og kærligt i enhver situation, vi møder. Må vi være redskaber for fred, forsoning og kærlighed i vores hjem, på vores arbejde og i alle vores interaktioner. Må vi leve denne dag på en måde, der ærer dig, der afspejler din karakter og bringer velsignelser til alle, vi møder på vores vej. Herre, denne dag, der begynder, takker vi også for de muligheder, der ligger foran os. Hver ny chance, hver ny udfordring er en mulighed for vækst, læring og styrkelse af vores tro. Vi takker, fordi vi ved, at i alle ting arbejder du til vores bedste. Vi beder om, at du hjælper os med at se hver situation med dine øjne, at opfatte vækstmulighederne og omfavne hver mulighed med mod og beslutsomhed. Må vi være flittige i vores arbejde, ærlige i vores relationer og ivrige i vores tro. Herre, når denne dag skrider frem, må din fred herske i vores hjerter. Må denne fred bringe os sindsro midt i livets storme, give os tillid til, at du har kontrol over alle ting. Må vi, uanset omstændighederne, bevare en ånd af taknemmelighed, anerkendende, at du er god, at du er trofast, og at du altid er med os. Herre, vi beder også om, at du hjælper os med at dyrke taknemmelighed i alle aspekter af vores liv. Ma 6 vær taknemmelig ikke kun for det store velsignelser, men også for det sma glider i hverdagen. Må vi takke for solen, der oplyser vores vej, for regnen, der forfrisker jorden, for brødet, der nærer os, for vandet, der slukker vores tørst. Må vi erkende din hånd i hver eneste detalje af skabelsen, og må denne taknemmelighed bringe os endnu tættere på dig. Fader, vi beder om, at du giver os styrke til at overvinde de vanskeligheder, der måtte opstå i løbet af dagen. Vi ved, at det ikke altid vil være let, men vi stoler på, at du vil være med os hvert skridt af vejen. Må vi huske,
at hver udfordring er en mulighed for vækst, og at du aldrig giver os mere, end vi kan bære. Må vi møde prøvelserne med mod, vidende at du er vores klippe og vores støtte. Og endelig, Herre, beder vi om, at du hjælper os med at sprede din kærlighed og godhed, uanset hvor vi går. Må vi være lys i mørket, må vi være bærere af håb og glæde. Må vores ord og handlinger afspejle din kærlighed, og må vi være redskaber for din fred. Hvis denne bøn har rørt dit hjerte, så glem ikke at abonnere på kanalen og efterlade dit amen i kommentarerne for at styrke vores trofællesskab endnu mere. Skriv ordet taknemmelighed i kommentarerne, hvis du også føler, at Herren har været vidunderlig i dit liv. Dette vil hjælpe os med at sprede dette budskab og nå flere mennesker med Guds ord. Må Herren være med hver eneste af os gennem denne dag. Må taknemmelighed være det lys, der oplyser vores skridt. Må Kristi fred herske i vores hjerter, og må Guds kærlighed lede os i alt, hvad vi gør. Amen.